tidligere på RC. Så jeg kan godt se en anden måde, at Max han kunne tiltrække subscribers på, det var altså godt ud. Men når det er nu ud af verden, hvad skal så hjælpe ham? Det gode content, han laver. Hej alle sammen og velkommen til en ny episode af Tilbageblik. I dag der bliver det en lille smule seriøst, fordi jeg får stadigvæk rigtig mange kommentarer omkring, hvad der skete mellem mig og Lise. Og der har været en grund til, hvorfor jeg ikke har haft lyst til at snakke om det. Og det er simpelthen på grund af de ting, Lise gjorde imod mig, hvor jeg så ikke har haft lyst til at udstille hende på YouTube. Og den bedste måde for mig at komme videre på, det var også bare at glemme det og komme videre i livet. Men der er stadigvæk rigtig mange af jer, der skriver om det, og det går mig selvfølgelig på, at jeg skal sidde og se på det. Og jeg bebrejder jer ikke for at skrive det. I vil selvfølgelig gerne vide, hvad der skete, fordi I fulgte med på Our Crazy World, og fordi Lise også var med i mange af mine videoer. Så nu laver jeg den her video, hvor jeg 100% forklarer, hvad der skete, så der ikke er nogen spørgsmålstegn ved, hvad der skete, så jeg kan komme videre fra det her. Jeg har det virkelig dårligt med, at jeg skal fortælle det her, men jeg har forsøgt at sætte kommentarer på min video, hvor jeg siger, at jeg ikke har lyst til at snakke om det, men siden at jeg bliver ved med at få kommentarer på det, så bliver jeg nødt til at lukke bogen på det her kapitel, fordi Lise har selv haft chancen for at forklare det, men jeg ved, at hun ikke vil ud med det, så jeg bliver nødt til at beskytte mig selv i den her situation og komme frem med det. Kan jeg huske tilbage på vores forhold som værende noget godt? Ja, det kan jeg selvfølgelig. Men det eneste jeg sådan husker fra det forhold jeg havde med hende, det var hvor arrogant hun var, desværre. Der var ikke noget jeg ikke ville gøre for hende, men hvis der var et eller andet, som jeg ikke ville gøre for hende, for eksempel, at hun ville rigtig gerne være veganer, men jeg havde ikke selv lyst til at være veganer. Jeg støttede, hun gerne ville være det, men hun tvang mig nærmest også til at være det selv. Det ødelagde det lidt for mig, fordi jeg ikke følte, at jeg kunne være mig selv omkring hende. Den største grund til, at hun gik frem mig, det var fordi, at jeg er natur meget svag. Altså, når jeg græder, så græder jeg virkelig vandfald. Jeg lider rigtig meget af angst, og hun kunne simpelthen ikke klare at være sammen med en svag person. Så hun brændte mig fuldstændig af. Hun ønskede ikke at snakke tingene igennem. Hun lukkede mig bare fuldstændig ud og snakkede aldrig til mig igen. Så der var mange gange, hvor jeg ligesom prøvede at kontakte hende, hvor jeg sagde, at jeg var knust, og jeg var jo ved at dø indeni. Altså, når jeg endelig fik fat på hende på Skype, hvor jeg sad og stortudede, der var hun bare sådan, prøv at høre, Christian, så længe jeg har det godt, så er jeg fucking ligeglad med, hvordan du har det. Men jeg holdt jo rigtig af hende, så jeg tog til en psykolog og prøvede at finde ud af, hvordan jeg kunne overkomme min angst, men Lise havde allerede travlt med en ny dreng, som hun allerede havde fundet, faktisk mens jeg var sammen med hende. Så ja, han mente så også det samme, at Christian, du er for svag for hende, så jeg tapper over her. Så, og Lise, hun var jo bare sådan, du ved, han har også haft det svært, du ved, du skal ikke være så hård ved ham. Jeg er altså ikke hård ved ham, jeg har det bare virkelig dårligt. Altså, jeg ved ikke helt, om du kan se, hvordan jeg har det, eller hvad I har gjort ved mig. Altså, men igen, de er jo fuldstændig ligeglade med, hvordan jeg har det, altså. Men det er ikke første gang, at Lise, hun bare render hen til en anden dreng, du ved, mens hun er i et forhold med mig. Altså, jeg kan ikke tælle på to hænder, hvor mange drenge hun har været forvirret med. Altså, hun har været forvirret med en, der var oppe i 30'erne, og hun er 17. Jeg hælder det hele ud af mig nu, og det er ikke fordi, at jeg vil tage hævn over hende. Altså, jeg laver den her video for ligesom at lukke bogen på det her kapitel, fordi altså, hun ønsker jo nærmest, at jeg bare skal sidde og lide. Altså, jeg holder mig jo væk fra det, men så længe jeg hele tiden skal mindes om det, så bliver jeg jo nødt til at lukke bogen på det. Men jeg nævner også det her for at beskytte jer. Jeg troede virkelig på, at hun var et og alt for mig, men når man lærer hende at kende, altså alt held til ham, der er med hende lige nu. Altså, virkelig. I må fortsat gerne være abonneret på hende. Jeg ved, at der er mange af jer, der har abonneret på hende herindefra. Jeg skal ikke fortælle jer, hvem I skal abonnere på, hvem I ikke skal abonnere på. Jeg siger bare, pas på. Men det er ikke så meget det med, at jeg er svag, at hun gik frem. Og hun gik også frem, fordi jamen, Christian, han er ikke så god i skolen, du ved. Jeg har brug for en dreng, du ved, er klog og du ved, vil noget med sit liv. Vil noget med sit liv. Okay. Altså, jeg er ved at tage en uddannelse som en butiksassistent. Er det ikke godt nok? Jeg prøver at underholde folk på internettet, fordi jeg selv har haft det virkelig svært, og stadigvæk har det svært. Og jeg går ud af mit eget skind for, at andre skal få et godt grin. Okay, ja, det, altså, jeg ved ikke, om jeg gør nok. Altså, det kan godt være, måske hun har ret, at jeg bare ikke er nok. Det, I don't know. Altså, jeg gør virkelig alt, hvad jeg kan. Altså, nu begynder jeg at starte grad igen. Oh my god. Jeg vil så sige, at jeg droppede godt nok ud af HF'en, fordi at A-fag for mig var lidt for meget, så jeg valgte at gå over til EUD'en, hvor man har en blanding af C-niveauer og D-niveauer. Så det er sådan meget middel, du ved. Og der rendte jeg da med to 12-taller. Jeg fik da en i engelsk og en i afsætning, som er omkring salg og service. Så der er jeg da meget stolt af mig selv. Men jeg vil gerne slutte den her video af på en positiv måde, fordi jeg har det godt nu. Og det har jeg af den grund af, at jeg har gode venner, der støtter mig. Og I ved, hvem jeg er. Jeg har en fantastisk familie, der elsker mig overalt på jorden, og altid er der for mig. Og så har jeg en vidunderlig
dejlig kæreste, Emma, som I har mødt. Hun støtter mig op på alle mulige måder. Altså, hun er stolt af den, jeg er, og siger, at jeg er god nok. Og hun bebrejder mig ikke for, at jeg har nogle dårlige dage engang imellem. Hun er der for mig hele tiden, og hun tvinger mig aldrig til at være andet end mig selv. Jeg vil virkelig gerne give så meget igen, som jeg kan til hende. Jeg ved, at hun gerne vil begynde på YouTube, og hun virkelig brænder for det lige så meget, som jeg gør efterhånden. Så gå endelig ind og abonner på hende. Det ved jeg, at det vil gøre hende rigtig glad. Der er link nede i beskrivelsen. Men det var egentlig alt, jeg lige havde... det var egentlig alt, jeg lige havde at sige i den her video her. For helvede. Jeg er glad for, at I har lyst at... Jeg har ikke snakket om det her i... der er gået et år og en måned nu. At jeg kunne få det ud endelig. Jeg er glad for, at I er blevet ved mig. Selvom jeg har haft pauser en gang imellem, og pauserne har skyldt det her. Jeg er glad for, at I har lyst til at høre på mig. Jeg ved ikke, om I er blevet så længe her. Det er I sikkert ikke. I don't know. I'm sorry. Men tak i hvert fald. Tak for alle de måder, I støtter mig på, at I... liker, at I deler, og at I abonnerer. Af hjertet tak. Det er det her, jeg lever for. Jeg har det svært, og at jeg kan give jer en positiv dag ved at give jer et grin, eller hjælpe jer på en hvilken som helst måde, måske sidder I samme situation. Det hjælper mig mere, end I nogensinde vil kunne forstå. Så tak for, at I så med, og vi ses helt klart i min næste video. Og det bliver kendt YouTuber, som er i overmorgen, og jeg er klar. We can do this. We are a family. Nu ved jeg simpelthen ikke, hvordan jeg skal afslutte den her video. Jeg plejer altid at slutte den af på en eller anden sjov måde, men det kan jeg bare ikke lige nu. Jeg håber, det er okay. Peace.